Der sidder en pige på Randers station. Perronen er tom og forladt. Der er kun mig og jeg gælder ikke for nogen. På en mørk og kold novembernat. Der sidder en pige på Randers station. Der er ikke meget fremtid at se. I skal fra sin nye mobiltelefon. SMS'er hun det, der skal ske. Der sad en pige på Randers station, og nu er hun rejst sin vej. Toget er kørt, ja, her er ikke nogen. Jo, der står en og venter kun på dig.